Jeg blev så forbavset over, at det var så let at få en pige til at smide tøjet. Og det er måske grunden til, at jeg siden har været sammen med 300-400 luder. Det er dejligt at se jer. 2 smukke piger. Jeg plejer at sige, at min lejlighed ligner en mellemting mellem et erotisk museum og bordel. Fordi mine vægge er udsmykket af billeder, jeg har taget. Også. Og gerne to. Jeg er piger, jeg har fotograferet, og jeg kan godt lide at fotografere piger 2 og 2 sammen. Hvad siger jeg til en dag og kigge ud til mig i min lejlighed, og jeg kunne tage et par smukke billeder af jer? Det tror jeg, det er alt for grænseoverskridende. Det er grænseoverskridende for dig, ja. For mig. Ja, det er noget, du skal tænke over, du skal overveje. Og jeg tror, altså, du har en figur, som er så fantastisk, altså. Og du har en prøv at supplere hinanden så helt enormt. Også på grund af det smil, de har, det ansigt, det spændende ansigt, de har. Det kan godt være, at I er nervøse, men jeg tror, hvis I ser billeder af jer selv, vil I sige, at han havde alligevel ret, ham fotografen, inde på Floss. Nå, Niels, vi bliver nødt til at gå, vi har en anden aftale. Nej, ja, jeg tror, vi mødes en anden gang. Og prisen var ikke. Vi tog så en taxa hjem til mig, og 1, 2, 3 har hun smidt tøjet og står og splitter for noget. Jeg har boet i Domus Vista i 44 år. Jeg bor på 23. etage, og udsigten er simpelthen fantastisk. Ja, når man ser det om aftenen, og lysene over byen er tændt, så føler jeg mig fuldstændig hensat til et højhus i New York eller Paris.